Hej Palle. Så er det onsdag, og vi glæder os til i morgen, fordi så skal vi nemlig have ham på helvede, han nu er henne. Der skal vi have fabrik. Det kan vi ikke styre mere. Prøv at se, hvor fedt også blev. Han er ellers klart ud af huset. Du må meget gerne komme lidt tidligt på dagen, så tidligt du kan, Palle. Fordi vi har ikke, vi har fodret snart. Det har været fornøjelse, og selvfølgelig bliver det også noget andet, når vi får en bil med alene, så skal vi til at gøre det med hende, men altså, det sker der jo ikke. Der er masser af tid. Så, men prøv at se, hvor tyk han er blevet. Prøv at se, tyk man. Nej! Hej, Pike. Hej, Pike. Ja, men for at kan sende den her, så må jeg hellere slutte nu. Den og jeg, vi sidder nede ved spejderhytten her nede ved Herresløv Strand. Med udsigt sådan her. Og hvad gør vi der? Dufter hunde og drikker hvidevin. Hej.